Enevældens fald, martsdagene 1848. Revolutionen startede i Tyskland og var også med til at skabe en udvikling i det danske rige. I alle de tyske stater tvang de liberale borgere de enevældige fyrster til at give indrømmelser. Den 18. marts skete der en markant ændring i de berlinske gader med voldsomme gadekampe mellem demonstranter og den preussiske konge Frederik Wilhelms tropper. Borgerne kæmpede netop for, at enevælden skulle afskaffes, så der kunne indføres demokrati. Den tyske begejstring nåede også til Slesvig-Holsten den 18. marts, som medførte til en revolutionær stemning i byen Ravnsborg og forsamlingen. Da medlemmerne af den slesvigske og den holstenske stænderforsamling mødtes for at drøfte situationen i Ravnsborg. De nationalliberale blev meget mere fremhævet og kom mere på banen, mens konservative og moderate blev skubbet i baggrunden. Mandag den 20. marts 1848 havde indkaldtes 3.000 mennesker til forsamlingssalen Casino i København. Orla Lehmann træder til ordet og gør vel opmærksom på det truende slesvig-holstenske oprør, og foreslog derfor, at man via kongen skulle sikre Slesvigs tilknytning til DK ved en demokratisk forfatning, og forlange udnævnelse af nye ministre med folkelig tillid. På baggrund af ustabil styre og kongen og de nuværende ministre. Tyske embedsmand Karl Philipp Franke gik ind for regeringens helstatspolitik, men måtte tage imod afslag og blive embedsmand i Preussen. Den 21. marts gik Københavns borgerrepræsentation med Orla Lehmann i spidsen, der dagen før holdt sin kendte tale i Casinoteatret om enevældens fald, et folketog på omkring 12-15.000 deltagende mennesker, der vandrede fra Nytorv af Strøget til Christiansborg Slot. Dette foregik, da borgerrepræsentationen ville aflevere de nedskrevne krav til kongen. Kongen var dog på forhånd velvilligt formodentlig påvirket af sin elskerinde Louise og sin udvalgte privatsekretær Carl Berling. Kongen havde allerede om formiddagen tilkaldt alle gamle og nye ministre for at meddele dem om deres afståelse. Alt dette meddelte han de demonstrerende, som til ingen overraskelse gik fredeligt hver til sit under stor jubel og sejr. Deputationen fra Kiel ankommer, og med det samme skib ankommer et brev fra prinsen af Nør. Prinsen bliver opfordret til at stille sig i spidsen for oprøret, og det fortæller han kongen. Prinsen af Nør påstår, at han vil være loyal over for kongen, men dog kun hvis kongen overholder de krav, som deputationen forlangte. Der bliver kongen Frederik den 7. meget rasende over brevet og beder sine tidligere ministre om at danne regering. Regeringen bestod af de ledende nationalliberale Orla Lehmann, A.F. Tischering og præsten D.G. Monrad. Frederik den 7. Siger også, at ministeriet bliver ansvarlig for den første politik, og at han fra nu af reageret for konstitutionel konge, og enevælden var nu afskaffet. Den 23. marts besluttede regeringen for at tage stilling til, om Slesvig-Holsten skulle forblive en del af Danmark. Den slesvig-holstenske deputation kom i audiens hos kongen, som fik overdraget deres krav til kongen. Men kongen ville ikke selv besvare, så han henviste til sin nye regering, som bestod af ministrene. De kunne dog ikke formulere et ordentligt svar, fordi ministeren for hertugdømmerne var mere imødekommende over for kravene end de øvrige ministre. Da ministeren endelig trak sig tilbage, lykkedes det Orla Lehmann at formulere et svar, som blev godkendt af hele regeringen og kongen. Fredag den 24. marts. Slesvig-Holstenerne blev i København på baggrund af ro
Og Slesvig skulle sammen med DK bevare en fri forfatning, udtalte Lehmann, trods muligheden for krig. Den 9. april. Det første slag udkæmpes, og det indleder treårskrigen, som strækker sig fra 1848 til 1850, og som skete ved Borg, som ligger lidt nord for Flensborg. Den danske hær var mere veltrænet end den slesvig-holstene. De manglede nemlig officerer og havde utrænet frivillige med. Den danske hær rykker videre sydpå til Slesvig by.